Min matematik problemløsning. Den opgave er Esters fritid. Første opgave lyder på, at hvor mange penge tjener Esther i alt denne mandag. Vi får at vide, at hun får 68,96 kroner i timen, og hun arbejder i 2 timer. Så har jeg lavet formlen 58,96 gange 2. Og det er lige med 137 kroner. Så hun tjener i alt 127 kroner 92 denne mandag. Så får vi vide, hvor mange penge hun tjener i alt denne torsdag. Så får vi vide i teksten, at nogen arbejder efter 17:30 får hun tillæg på 12,38 oven i sin timeløn. Så har jeg skrevet, man kunne også bare skrevet 137, men jeg tastet formlen igen. Og så har jeg lavet en ny form, hvor jeg laver parentes, hvor jeg plusser de 2 nye, plusser tillæg over i timeløn og ganger de 3 timer hun arbejder efter kl. 5. Og det i alt giver 381, tror jeg, 94 kroner den torsdag. Og nu får vi vide, at Esther vil gerne tjene 2.000 kroner om måneden. Undersøg med beregningen, hvor mange timer Esther skal arbejde for at tjene 2.000 kroner, hvis hun cirka skal have halvdelen af løn før 30. Så dividerer jeg 1.000 kroner med hendes timeløn, og hendes timeløn er 68,96, og det svarer til 14,5 timer. Så tager jeg det efter 1.000 kroner efter 17:30, og det er 12,29 timer. Så plusser jeg de 2 timer, hvor mange timer hun skal arbejde før og efter sammen. Det giver 27,79 for at hun skal tjene timer i alt, før hun skal tjene 2.000 kroner. Så får vi vide, at hun skal betale 8% i arbejdsmarkedsbidraget af de penge hun tjener, resten får hun udbetalt. Hvor mange penge får Esther udbetalt? Hun får så finder vi, hvad 8% er ud af 2.000. Det gør man hver gang med 0,008 eller divideret med 100 og gange med 8. Og det er lige med 160. Så minus vi er 2.060, det giver 1.840 kroner. Så får vi vide, hvor mange penge skal hun Esther tjene for at udbetale 2.000 kroner. Vi ved, at hun skal... Det vi gør nu, det er, at vi ved, at x minus x gange 0,8 skal give 2.000. Så skriver vi formlen ind i WordMat, og så har WordMat den smarte metode af løsligninger. Og for at være sikker, så kan man altid taste den ind. Og det kan jeg gøre lige nu for at vise jer. Det er meget rigtigt. Hvis jeg adder kommatallene, så ser det ud til at være rigtigt.
Så er det ikke næste delsæt, det er 2 Katrine Maler. I denne opgave skal vi bruge svarearkene meget, men jeg har prøvet det bedste at taste de oplysninger vi får ind på Word. En del så får vi vide, at her er de her del lagret ind i 9 rektangler, og vi skal gøre det samme måde på lagret det på et nyt lager. Så måler jeg længden til at være 15 og bredden til at være 20. Så er det 5, og der skal være 3. Så skal det, og 3 gange 3 det er 9, så der skal være 3 på streger på 3 dele på længden og 3 dele på bredden. Så det er 15 3, og det giver 5 cm per rangtegn. Og så gør jeg det bagefter med 20, som jeg fik bredden på, og med 3, og det giver 6. Så den hver rektangel skal være 5 høj og 6,67 cm bred. 2.2. Undersøg med en måling om har placeret lagret på denne måde. 2 på denne måde. Så det er virkelig forvirrende, men så får vi vide, at horisontlinjen skal være længden divideret med 1,618 centimeter op fra bunden. Så jeg fik lager til 15 cm, og jeg målte, at horisonten var 9,5 cm op fra bunden. Men det passer ikke helt med den formel jeg fik stak, og der var en forskel på 0,23. Det kan godt være fejl på tegningen, men jeg siger nej, det passer ikke, fordi der er en lille forskel. Så får vi at vide, at det er ovenover horisonten er 1,3 lager divideret med 3, eller længden divideret med 3 ovenover horisonten. Og så skal vi få at vide, hvad opgaven hedder, hvad forskellen på er. Eller jeg forstod den om opgaven sådan, at hvis man pludselig de to resultater sammen, hvor passede du så med at lageret var 50 cm? Det gjorde den så ikke. Der var 2,43 cm forskel på de 50 cm på de to forskellige metoder. Ja. Jeg er ikke helt sikker på, men jeg tror det er i hvert fald sådan vi skulle lave det. Så får vi vide, at Anna kan godt lide at spille backgammon. Og hvis man får dobbeltslag, eller 2 øjne, eller 2 terninger, der viser det samme, så må man rykke dobbelt så mange gang. Hvad er sandsynligheden for at få et terningslag, hvor vi så samme øjental? Så er der 36 mulige udfald, og der er kun 6 af dem vi kan bruge, på grund af at der er 6 forskellige øjental. Og der er 17% cirka, for at hun får et slag, der viser samme øjental. Hun skriver, så får vi vide, hvor mange forskellige slag kan hun slå med sine terninger. Når det er lige meget, om det er 3-4 eller 4-3, så fjerner det faktisk bare halvdelen af mulighederne, fordi at nogle, ja, og så dividerer man med 36 med 2, og det giver 18 slag man kan slå. Så for at vide af Jonathan, han
påstår, at der er flere muligheder, muligheder, når der er to tal, hvor forskellen mellem de to øjental er 2. Et hjernekast, hvor forskellen er 3. Så jeg talte dem, der var 9 muligheder mod 8 muligheder, så der er en større chance for, at der er 2, så Jonathan har ret. 3-4 forstår sandsynligheden for at Anna vinder alle 3 spil. Vi får vide, at de er lige dygtige og virker mange gange. Så der er 50% hun virker. Og 50 skal laves om til 0,5. Og så spiller de 3 spil, så er det 0,5 gange 0,5 gange 0,5. Og det giver 0,125. Og grund til at det virker, det er til tælltræ. Først er der 2 muligheder. Så er der 4 muligheder, fordi der er nu kan man vinde og tabe. Og vinde et tab, på grund af hvis nu ikke vandt det første. Ja, så hun kan, og så bliver det ved til, at der er 8 muligheder til sidst. Hvor du kan vinde, vinde, tab, tab, vind, tab, vind, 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 tab, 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 ja, og alle muligheder. Så det er den her halvmarathon løb. Så skal jeg aflæse på den her kur, hvor lang tid han er at løbe 5 km. Jeg får det sådan cirka til at være 20 minutter. Det er sådan cirka det. Det kan godt være lidt upræcis, men ja, det gør det. Så regner jeg gennemsnit ud. Jeg ved godt, at det ikke er helt 20, men jeg tager cirka og runder op, og for at det gør det meget nemmere at regne ud med. Så løber han 10 km per time, eller 10,5 km per time, og så skal jeg finde ud af, hvor mange kilometer han løber per minut. Så det er jo der 60 med vores resultat, hvor mange kilometer per time. Og det svarer cirka til, at han løber 5,69 km. 5,69 minutter per kilometer. Det er sådan cirka, hvor lang tid han bruger på at løbe. Og så får vi vide, at nu spørger vi, hvor lang tid hvad var han længst tid om at løbe? Første halvdel eller sidste halvdel. Og det er 21,1 lang, så er det svaret det sådan cirka 10 km, lidt længere tid. Det bruger han cirka 50 minutter på. Han bruger i alt 120, så der er 111 km tilbage. Det eller 110 minutter tilbage, så ja, han bruger længst tid på at det er ikke 110, det er 70 minutter på den anden side, så han er sådan 20 minutter hurtigere på den første halvdel. Cirka. Og så får vi vide, hvor lang Esther er også med, og hun bruger 5 minutter per kilometer, og så ganger man bare 5 med 21,1, og det giver 105,5 minutter. Hun var sådan, og det var lang tid hun var om at løbe det her halvmarathon. Så skal vi finde en funktion. Det er det er faktisk x er lige med 5y, fordi at ellers vil byttes om på kilometer og tid. Men det er lidt lige meget ved, hvordan du gør. Om det er x er lige med y er lige med 5x, eller x er lige med 5y. Men det er meget smart, at hvis du skal sammenligne,